Hej YouTube, Rune her igen, og i dag vil jeg komme med endnu en video, hvor jeg vil vise, hvordan man laver en kodelås. If I die, baby, lay me down on the bed of roses, stick me in the river. I don't send me away, send me. Så er vi tilbage, og det er fandme lang tid siden, at jeg har lavet en video, men det snakker vi lige om på en sekund. Men ja, vi går ind i en world her, som jeg har lavet. Og jeg har været inde i det før, det er derfor, der er ting her. Nå, men ja, man skal bruge til den her lås noget at bygge med, en redstone torch, og en repeater, redstone skal man også bruge, repeater, der, og en lever, og en piston, og ja, det var det. Men imens jeg bygger den her, så vil jeg gerne snakke om, hvorfor det er, at der ikke er kommet video ud og alt det der. Men I skal bare, hvis I gerne vil lave den, så skal I bare gøre ligesom mig her på video. Okay, nu til hvorfor der ikke er kommet video ud. Det er simpelthen fordi, at jeg har været på ferie. Og ja, jeg har været, okay, jeg stiller mig lige her, og så snakker jeg. Jeg har været på ferie i starten af sommerferien, og det er dejligt, det er sommerferie nu. Og der skulle jeg så pakke mine ting, og der ville jeg så også have min Blue Yeti mikrofon her med, den her, som I har set, hvis I har set det der videosvar. Og den skulle jeg så pakke, og så pakker jeg det hele ned, og USB-stik og sådan noget, som der skal være til den. Og så siger min mor, nej Rune, der er ikke plads til din mikrofon, så jeg må pakke op igen. Og det gør jeg så. Og da jeg så kom hjem fra ferien, det er en dejlig ferie i Frankrig. Og jeg havde også optaget nogle videoer, som der var meningen, jeg skulle have lagt ud, men de blev failed. Ja. Så shit, man. Jeg mister tråden. Sådan der. To sekunder. Jeg vender lige tilbage, når jeg kan huske det. Nå jo. Når jeg så skulle da jeg så kom hjem fra ferie, der havde jeg så der skulle jeg så til at spille igen, og jeg satte min setup op igen og alt det der, og så fandt jeg ud af jeg kan ikke finde det USB-stik, som var i til mikrofonen. Og det har så betydet, at jeg ikke kunne lave videoer. Jeg havde dog et andet headset, men det er mikrofonen, den er ret god, men den er meget lav mikrofon. Så jeg vil ikke bruge det. Men så her i dag, der kom jeg ned, efter at have været oppe og sove. Så lå USB-stikket på mit bord, eller på bordet her, hvor jeg sidder og spiller. Og det er nok min mor, der har fundet det og lagt det der. Så tænkte jeg, jeg skal optage en video, og det skal være lige nu. Så det har jeg så gjort. Fuck, jeg kører med 90 fps lige nu. Sygt nok. Gør også det, hvis jeg kører rundt. Nej, så dropper den ned på 88. Men nej, den skal jeg på. Sådan der. Men så det var derfor, der ikke har været lagt en video ud i så lang tid. Men nu er jeg klar på banen, og yeah. Og lige en lille ting mere, I kan se op
øverst står der ikke noget med banecam eller noget, fordi at jeg har købt fraps, eller jeg har fået fraps. Ja. Yeah. Så, ja, men nu kan jeg så tale. Her, der skal I bare lave, så langt I har lyst til, 2 her. Altså, sådan her. Jo længere I laver den, jo længere bliver kodelåsen, og jo sværere bliver kodelåsen også. Men så sætter jeg et håndtag på hver anden. Sådan her. Oh my god. Sådan der. Jeg har prøvet at lave, hvor den var sygt lang, og ingen kunne gætte den. Alle mine venner, de skulle prøve, ikke? Men de kunne bare ikke. Og så herude er cirka 4 eller 5 bloks væk. 1, 2, 3, 4, 5, ikke? Så jeg tager den bare 6. Så tager I her, graver ned. Nej, det gør jeg faktisk ikke. I sætter bare en redstone torch og en repeater. Sådan der. Og så er det så her, at nu skal I indtaste jeres kodelås. Jeg vil have den sådan her. Sådan der skal min kodelås være. Ja. Så når de er nedad. Prøv at se. Når de er nedad, så skal der bare fyres redstone. Eller I skal sætte en blok her, altså redstone ovenpå. Og så hen til en piston, som skal stå der. Og så skal der være en blok. Og så skal I sætte repeater her, sådan så signalet går igennem. Og så når alle pistons de er skubbet ud, så går signalet hele vejen igennem og tænder for et eller andet. Men det er meget ensartet, så vi laver, altså der er mange ting, som der skal være på alle håndtag. Så vi laver en blok ude for hvert håndtag, det vil sige hver anden. Sådan her. Og læg. Ja, når de er oppe, så skal der være her, og så skal der sætte en inverter. Det kan vi faktisk bare gøre her. Sådan er det her, ikke så? Jo, godt. En inverter her. Fordi det skal alt sammen være tændt. Og jeg skal også lige se. Ja. Sådan der, og en repeater her. Sådan der. Så når de er oppe, skal der være inverter, og når de er nede, så skal der bare være redstone ud. Så der er meget ting, der skal gøres, sådan som der er det samme. For eksempel, der skal være piston og blok og repeater, så rører jeg lige sætter nu. Fail. Sådan der. Så når der kommer bloks hele vejen her, så går der signal igennem og kan tænde for et eller andet. Så vi kan se, den her, den er nede, så der skal bare være redstone her. Nej, jeg tror også lige, vi sætter alle pistons her. Sådan der. Og vi sætter også lige redstone på alle de her. Sådan der. Og den her var nede, så vi skal bare sætte redstone her. Den her, den er oppe, så vi skal bare lige sætte inverter, og inverter, og inverter. Redstone, inverter, redstone. Og så skal lige bloks her. Så det gælder om at få det her redstone tændt. Og det får man så. Hvis der så bare én ting, et håndtag, som ikke slår sådan her, for eksempel sådan der, så slukker redstone. Så det er meget smart. Vi kan lægge sådan her. Sådan her.
skal man lave en bankboks, som jeg vil have. Sådan her. Og så skal vi lige sætte en inverter. What the fuck? Nå ja. Nej, der skal ikke være en inverter. Oh my god. Sådan her. Så skulle der være en inverter. Oh my god. Hvorfor gør den det der? Er det rigtigt? Nej. Hvad sker der? Det der er tændt. Så går jeg ind og slukker den her. What the fuck? Okay, det forstår jeg ikke noget af. Nu er den tændt. Og så når vi sætter en her, så skulle den gerne gå af. Ja, tak. Sådan der. Så nu er vi... Jeg plejer faktisk lige at sætte sådan en her ovenover. Sådan så man kan se, hvad det er der. Ja. Så hvis vi bare tager en op, så lukker den. Og hvis vi tager den op igen, så tænder den. Og så kan der så være diamant herude eller sådan noget. Ja, men det var så alt for mig denne gang. Kommer masser af videoer, skal jeg nok love. Ja, det var sådan, man lavede sådan en rigtig, rigtig simpel kodelås. Så vi ses YouTube. Hej hej.